Vi står her foran en af de helt store nyheder, når vi snakker autocamper fra hobby af. Deres nye serie On Tour er blevet sat på programmet, og det er sådan set indgangsvinklen, når vi snakker delintegrerede autocamper i hobby. On Tour-serien den starter fra 582.950 for sådan en fuldintegreret camper. Og den vi står her foran, det er en T65 HFL. Det er en dobbelttingsvogn, som vi skal ind og se en fransk udgave. Stort opbevaringsrum herinde. Og en af de ting, den også har, som vi lige vender tilbage til, det er sådan en hæve-sænke-seng. Så det vil sige, at der er rent faktisk soveplads til fire personer. Reelle sovepladser til fire personer i den her. Hvis vi lige tager sidegrupperne først. Du har selvfølgelig de to kaptajnstole heroppe foran i førerkabinen. Der er plads til to personer, der kan sidde her med seler på fremadrettet og køre. Og så er der den her lækre store sofa, som man kan opholde sig i, når det så er, man holder stille. Der er et fint vinkelkøkken. Faktisk okay plads, når man tænker på størrelsen i vognen. Der er plads til lidt afsætning, og der er en lille bordkant ovenover også, så man kan afsætte en del her. Hvis vi kigger herom, så er der en stor dobbeltseng. Den kan man selvfølgelig godt komme ned under også, hvis man vil, fra den side her af. Som så fører ind til et badeværelse herinde. Der har du først lige sådan håndvask-toiletdelen allerførst, og så har du simpelthen brugskabinen henne bagi. Og der er selvfølgelig opsamlingstank og det hele, og 100 liter vandtank, så man har mulighed for at bruge alle tanker osv. Under kørselen. Men noget af det, vi skal prøve at se på nu, det er sådan set hæve-sænkesengen, som sidder heroppe. Det er jo en integreret del af det hele. Der er overskab, som faktisk er nede under sengen her, så den sidder lige fast heroppe. Så det eneste, man skal gøre for ligesom at få reddet op, det er, at man skal lige have fjernet den ene af nakkestøtterne her. Og så tipper vi lige hønnen herover. På den måde, så er der lige en lille udløserknap, som man trykker på, og som du kan se, kan simpelthen gøre det med en hånd. Og så kører vi ellers bare i bund, og så har vi en fuld dobbeltseng heroppe. Der sidder en lille stige over i skabet, dog man lige kan sætte på lige her på rammen, og der er selvfølgelig net op i begge sider, så at man ikke drætter ud over selve kabinen her. Og det er jo sådan en af de smarte features ved den model her. Så er den der op igen. Og så er man ellers klar til at bruge og køre videre. Og vi har lige fået den hjem, så jeg synes, skynd jer at komme op og så se, hvad man kan få for pengene i hobbyprogrammet her, fordi det er altså helt fantastisk.